navn er Bent Tinding. Jeg er en af de 2 kroer her i Esbjerg Golf. Vi er så heldige at have 2 baner. Den ene det er Myretu-banen, som er den nye bane, hvor de første 9 huller de blev lavet i 1993, og hvor de så efterfølgende er der kommet 9 huller mere til, så der er 18 huller derovre. Marvikbanen, som ligger her på min højre side, jamen det er den bane, som har mange mesterskaber bag sig, og det er egentlig der, hvor Thomas Bjørn han stadigvæk har banerekorden. Så det er vi vældig stolte af her i Esbjerg. Så nu er vi kommet på Tiestedet her, og jeg gør mig lige mine overvejelser, inden at jeg slår slaget her. Og det er rigtig Esbjerg vejr i dag, det vil sige, at det er ikke vindstille, det blæser en lille smule. Ja, og så var det det dårlige drive, så jeg var ikke langt nok her på tredje, og nåede ikke helt ud fri fra lyngen af. Og hvad gør jeg så nu?